I dag er det den 11. i 11. Og vi har netop erfaret, at Coop igen har modtaget et temmelig stort beløb fra borgerne bestemmer. Og det er jo egentlig lokalrådet, og under det en lille gruppe, der hedder Coop Blomster, der har modtaget det store beløb. Tillykke med det! Tak! Det er da helt vildt at få så mange penge en gang til. Det er vi også rigtig glade for. Det er faktisk tredje år i træk, at vi har været så heldige at være med og få de her 200.000 fra Odense Kommune, som bliver givet til lokalområder, der kan søge, og så kan borgerne få indflydelse på, hvad pengene skal blive brugt til. Vi har jo været i gang med at grave løg ned, og Thomas Zacharias har planlagt en dag for hele Coop, men den blev jo ikke til noget. Men det her, det er jo et helt nyt beløb. Vi har igen fået 200.000, men noget nyt denne gang, det er, at der har kommunen sat nogle restriktioner på i forhold til, hvad beløbene må bruges til. De tidligere år har man kunne søge bredt, altså både anlægsaktiver og som nu Coop-dagen, der skulle være afviklet. Men i år, der har man splittet op og sagt, at halvdelen af beløbet, altså de 100.000, de skal øremærkes til projekter, som man kalder borgernær velfærd. Og det er jo lidt noget andet. Ikke at vi sådan set ikke har haft de projekter, for det har vi haft. Ja. Coop-dagen er der bestemt borgernær velfærd. Ja. Halloween. Ja. Men ellers har vi haft mange anlægsprojekter, ja, med pilehytter og forhåbentlig er på vej de her byskilte aktive Coop, der har fået beplantning og fliser og så videre. Men i år, der er der noget, der hedder borgernær velfærd. Og det tror jeg nok, det kom lidt bag på os som projektgruppe. Ja. Hvad er det? Og kommunen kunne faktisk ikke definere det sådan helt klart. Men det, vi er kommet frem til, det vi har besluttet i projektgruppen, det er, at borgernær velfærd, det er det, der skal komme nogle mindre grupper til gode, og her der tænker vi på ældre og på børn. Det er faktisk meningen, at ensomme ældre, børn generelt, også set i lyset af coronasituationen. Og så er det, hvor man ønsker faktisk at inddrage mere frivillighed. Så i de projekter skal der også, det gør der jo i forvejen, indgå frivillighed. Men her der tænker vi også på måske projekter, der kan starte noget op på frivillig basis, så det er noget, der efterfølgende kan blive en del af Coops hverdag. Jeg kan høre, at I har gjort mange tanker allerede, men der sidder også nogen ude ved skærmene, der tænker, der kunne jeg måske søge. Det håber vi, at I gør. Og det, at der sker nu inde på lokalrådets hjemmeside, der findes der faktisk en ansøgningsblanket, at man kan udfylde. Og at man nu ikke digitaliserer, så kan man faktisk skrive det ned på et stykke papir, og så kan man faktisk aflevere det til mig personligt på min bogpæl, ja. Elstyrløbet nummer 8. Ja. Og så tager vi det med i projektgruppen og prioriterer de her forslag og ser nu, at det falder inden for de rammer, at det nu skal være. Ja. Og så efterfølgende tager vi selvfølgelig fat i de her forslagstillere. Og så guider vi dem resten af vejen og får lavet materiale til afstemning. Og ansøgningsfristen er jo rykket lidt i år, fordi vi har fået pengene så sent. Så den er 5. januar. Og så bliver der en afstemningsdag i marts. Og så vil nogen selvfølgelig nok sige, ja, men nu har vi jo ellers haft 2 år, hvor vi har tændt juletræ og haft sådan en form for julearrangement. Men der gør vi faktisk det i år, at der tænder vi også juletræ. Det gør vi den sidste fredag i november, nede foran Fakta, ligesom de 2 foregående år. Og der vil hele projektgruppen stå og dele flyers ud, hvor man også får nærmere information om ansøgningsfrist og hvad det er, og kan få en snak med os. Så har man nu en god idé, man lige vil have snakket lidt af eller få rettet lidt til, så kom endelig ned. Vi vil rigtig gerne hjælpe. Så skal der stå noget på ønskesedlen, ud over lige nogle gaver, hva'? Det bliver nogle større projekter. Jamen, jeg håber det. Altså, jeg kan da sige frivillighed. Det er jo mange ting, og for de her grupper. Det kan jo være noget med, man vil gerne have de ældre ud af den isolation, der er været i forbindelse med corona. Det kunne jo være et stort arrangement, hvor man samler
ældre om noget mad og noget underholdning, når vi må det igen, må vi forhåbentlig næste år. Det kan være i forhold til børn, nogle arrangementer, men det kunne jo også være noget besøgstjeneste eller andet, man kunne stable noget frivilligt på benene, eller nogle ordninger med børn, altså hvor man kunne lave nogle ligesom bedsteforældredage eller hvad det nu måtte være. Altså, der er jo rigtig mange muligheder. Ja. Så det gælder bare om at komme i gang med at tænke. Ja, og tænk endelig, og det er fint, at det er noget, der ikke er prøvet før. Det må også gerne være noget, der er prøvet før. Og den, skal lige sige, den anden halvdel af puljen, de 100.000, de foregår jo, som de hidtil har gjort. Og det er jo projekter, man kan søge til, hvis der er noget, man gerne vil have anlagt, eller bygget videre på. Ja. Eller det er jo fuldstændig som de forgangne år. Men tak skal du have, fordi du fortalte os om det. Vi vil gå hjem og tænke. Selv tak. Jeg glæder mig til at se alle forslagene.